Hej folkens, og velkommen til en unboxing af denne pakke, som jeg har fået fra Kina, tror jeg det er. Nå, men lad os bare komme i gang. Jeg vil lige det var en iPad mini skærmbeskyttelse, og der var hvor mange er der af dem? Jeg ved ikke, hvad skal jeg holde det op. Hvad er det der? Det der, det er en pussepude, hvis det er sådan nogen, der skulle være et tvivl om det var. Og hvor mange er der? Der er 3 iPad mini skærmbeskyttere. Nå, det var da dejligt. Nå. Hej hej.